nomineret er Morten Strikker, Dagbladet Holstebro Struer og Folkebladet Lemvig. Morten Strikkers talent og dedikation skinner altid tydeligt igennem i hans portrætfotos. Han går den ekstra mil for at skabe billeder, der overgår det middelmådige og det forventede. Mortens portrætfotos er ikke blot dokumentation, men fortællinger med sjæl, dybde og handling. Han har en unik evne til at fange essensen af sine emner og kilder, og han skaber levende scener og fortællinger gennem sine fotos. Han tilføjer et lag af dybde og kvalitet, som træder positivt frem i mediebilledet. Hans billeder er ofte næsten filmiske i deres udtryk, altid interessante, og viser hans engagement og gedigne håndværk. I en verden, hvor tid og budgetter er begrænset, tilføjer Morten stadig magi til hver eneste foto, han tager. Morten Bramming, Mia Vad Hove, Mette Mørk Andersen og Søren Juhl Eriksen, Holstebro Kommune. Holdet er nomineret for deres arbejde med at planlægge og kommunikere fejringen af Holstebros 750 års byjubilæum i 2024. En kæmpe opgave, som opfatter at kommunikere, idégenerere, mobilisere, koordinere og udføre, og så kræver det ikke mindst en god og genkendelig visuel identitet, som det lykkes dem at skabe. Jubilæumslogoet og sloganet Din by, din fest er udgangspunktet for et let genkendeligt grafisk univers, der går igen i alle materialer og på alle platforme. Blandt andet på hjemmesiden, på SoMe, bannere, roll-ups, plakater, tekstiler, parasoller, flag og skærme. Holdets arbejde med de mange opgaver og det gennemgående grafiske udtryk viser en stilsikkerhed, en sikker hånd og en gennemarbejdet forståelse for stringent visuel kommunikation. Bent Lykke Let, Karl Erik Lørup og Jonas Bak Sørensen, TV MidtVest. Giga! Den banebrydende serie Giga er et sandt mesterværk i visuel fortælling. Fascinationen af gigantiske maskiner og de mennesker, der betjener dem, bliver bragt til live gennem innovativ brug af forskellige kameratyper og kreative vinkler. Hver episode af Giga er en visuel fest, en symfoni af billeder, hvor grafikken ikke blot supplerer, men bliver en integreret del af fortællingen. Denne unikke tilgang til grafik i tv-indslag skaber en dybere forbindelse mellem seeren og emnet. Det er fusionen af teknisk ekspertise og kreativ vision, der har gjort holdet fortjent til nominering.